Goddag. Du er her i dag, fordi du er nedtrykt, så vidt jeg har forstået. Vil du fortælle mig lidt om det? Ja, jeg har bare ikke haft det så godt her på det sidste. Jeg føler mig meget nedtrykt, og jeg har svært ved at finde glæde i noget. Okay, det lyder hårdt. Hvor længe har du haft det sådan? Det er flere måneder nu. Flere måneder nu. Det startede i vinters, og det er bare blevet værre siden da. Har du oplevet noget lignende før? Ikke helt på samme måde som nu. Jeg har haft perioder, hvor jeg følte mig lidt nede, men den her gang er det meget værre. Jeg er konstant træt og har svært ved at komme ud af sengen om morgenen. Det må være meget hårdt. Hvordan går det med din søvn? Har du svært ved at falde i søvn? Vågner du tidligt, eller sover du mere end normalt? Ja, jeg sover meget, men det hjælper ikke. Jeg føler mig stadig udmattet hele dagen. Hvad med din appetit? Har den ændret sig? Ja, jeg har næsten ingen appetit. Jeg spiser stort set kun fordi jeg ved jeg skal, men maden smager ikke rigtig af noget længere. Det lyder som om at det påvirker dig på mange måder. Har du haft svært ved at koncentrere dig eller huske ting? Ja, jeg har haft svært ved at fokusere på arbejdet, og jeg glemmer ting hele tiden. Det er virkelig frustrerende. Ja, det kan jeg godt forstå. Har det været så slemt, at du har haft tanker om, at livet ikke er værd at leve, eller at du slet ikke orker mere? Ja, det har jeg. Det er ikke noget, jeg vil handle på, men tankerne er der, og det er skræmmende. Ja, jeg er glad for, at du deler det med mig. Vi skal tage det her meget alvorligt. Har du oplevet andre symptomer, såsom hjertebanken, eller svimmelhed, eller smerter forskellige steder i kroppen? Ikke rigtigt, bare træthed og en tung følelse i kroppen. Det giver mening. Jeg vil gerne lave en fysisk undersøgelse, for at udelukke, at det ikke er noget fysisk, der spiller ind. Er det okay? Ja, selvfølgelig. Okay. Pulsen er regelmæssig og normal. Blodtrykket er 132 over 73, hvilket er fint. Ingen palpable lymfeknuder på halsen, lyske eller armhuler. Hjertestetoskopi er normal, lungestetoskopi er også normal. Abdomen er blødt og uømt uden palpable patologiske udfyldninger. Normal og egal kraft i alle ekstremiteter. Muskeltonus er normal. Reflekserne er symmetriske. Rombergs test negativ. Normale øjenbevægelser. Ingen asymmetri i ansigtet. Normale øjenbevægelser. Ingen træmer eller andre ufrivillige bevægelser. Normal finger-næsetest. Gangen er upåfaldende. Ja, altså alting ser normalt ud, hvilket selvfølgelig er godt. Så ud fra det du fortæller mig, ud fra undersøgelsen, så kunne man jo godt tro, at du måske har en depression. Og det er en alvorlig tilstand, det er heldigvis noget, vi godt kan behandle. Men inden vi lægger en plan, så vil jeg gerne spørge lidt ind til din livsstil og lidt mere om din baggrund. Ryger du, og drikker du alkohol? Ja, altså jeg ryger desværre. Det er omkring en pakke om dagen. Jeg ved godt, det ikke er godt for mig, men det er altså svært at stoppe. Jeg drikker alkohol, men kun i weekenderne, og det er sjældent mere end et par glas vin. Okay, tak for det. Hvad med din familiehistorik? Er der nogen i din familie, der har haft nogen sygdomme? Ja, min mor havde en depression for mange år siden, men hun kom igennem det ved at få noget hjælp. Min far havde diabetes, men ellers er der ikke noget særligt i familien. Det er godt at vide. Hvordan går det med dine sociale forhold og dit arbejde? Ja, jeg har en meget lille vennekreds, men jeg føler mig ofte lidt isoleret. Og det er svært at tale om, hvordan jeg har det også med dem. På arbejdet er det, ja, det kører. Det kører sådan nogenlunde. Jeg føler mig ikke særlig motiveret. Det er som om, jeg bare kører på automatpilot. Okay. Det lyder som en tung byrde at bære alene, det her. Har der været nogle store livsbegivenheder for nylig? For eksempel dødsfald eller skilsmisse? Eller noget andet? Nej, ikke noget helt stort. Men jeg mistede mit job for nogle måneder siden. Og selvom jeg har fundet et nyt job, så har det været svært for mig at ligesom tilpasse mig lidt. Det er ikke rigtig noget, jeg sådan rigtig brænder for på samme måde. Ja, det er helt sikkert en belastning. Har du nogle allergier, jeg skal være opmærksom på, hvis nu vi overvejer medicin? Ikke hvad jeg ved af. Jeg har aldrig haft problemer med allergier. Okay, det er godt at vide. Hvordan er det med medicin? Tager du noget fast medicin? Nej, ikke andet end nogle vitaminer en gang imellem. Godt. Har du haft nogle operationer? Ja, jeg fik fjernet galdblæren for et par år siden på grund af galdblærebetændelse. Det var en ubehagelig oplevelse, men det har ikke givet mig problemer siden. Okay, tak for det. Altså, ud fra det du har fortalt og ud fra undersøgelsen, så lyder det som om, at du har en depression. Og jeg vil nu gerne gennemgå et sæt spørgsmål sammen med dig lige om lidt, for at se, hvor hårdt ramt du er.
Vi kan overveje at henvise dig til en psykolog, og vi kan også overveje at starte dig på antidepressiv medicin. Og derudover så tror jeg også, at det vil være gavnligt, at vi ser på nogle af de ting, der påvirker din hverdag, såsom rygningen og følelsen af isolation. Vi kan tale om der er nogle mindre ændringer, vi kan starte med, som kan hjælpe dig på lang sigt. Jeg kunne godt tænke mig, når vi er færdige her, at så følge op med dig om 2 uger for at se, hvordan det går. Men selvfølgelig, hvis du får brug for hjælp inden da, så skal du endelig kontakte mig. Hvad siger du om den plan? Det lyder som en god plan. Tak skal du have. Ja, det var samtalen. Så er der blevet lavet et langt detaljeret transkript af samtalen. Og så er der blevet lavet et udgangspunkt til dokumentationen. Det er altså midlertidigt, sådan, så man kan kigge på det undervejs, hvis man har brug for lige at komme i tanke om, hvilke oplysninger man har fået samlet ind. Men når vi trykker end recording, så kører den dokumentationen igennem en gang, laver nogle ændringer, og så har vi så den endelige, som man kan gå igennem. Hvis man gerne vil ændre noget, så kan man bare skrive det der. Man kan også diktere, hvis man har lyst til det. Så bladrer man igennem og ser, om man er tilfreds. Og det jeg viser her, det er jo bare et eksempel på en skabelon, men man kan selvfølgelig få lavet de skabeloner med de punkter, man ønsker her. Så kan man trykke copy og paste det ind i sin journal.